Ja, hej YouTube. I dag jeg vil gerne vise mit Minecraft hus. Ja, det her jeg har to af mine venner. Ja, det ved vi godt. Nå, ja. Så går vi til første lektion. Min brændeovn. Den er flot, og så er min kiste er fuld af diamond. Ja. Og så er jeg, ja, meget flot hus. Så er mit badeværelse her. Og hvis man vil i bad, så trykker man bare det, så kommer der sgu vand nu. Nu skal vi se løjer. Ja, så er jeg kraftigt færdig. Så er det slukket. Ja, så går vi ovnen på. Her er mit flotte soveværelse. Ej, okay. Ja. Og køkkenet her, som er meget flot. Vask! Ja, okay. Og min altan med 2 liggestol på, så jeg kan ligge og nyde det grimme vejr. Ja, godt. Så går vi herover i vores bålhus. Ja, hold nu kæft, Jonathan. Ja, og så kan man så sidde. Okay, Jonathan, du kommer altså på nettet. Hvis du... Ja. Men Nå, men ja, det var det, og tak fordi I kiggede med.